Jeg søger en CEO til Seek & Speak. Seek & Speak er et startup, som har kontor herude ved Dronning Louises Bro. Selskabet blev lanceret for kun 18 måneder siden med en vision om at udfordre 50 års indgroet tradition i rekrutteringsbranchen. Det går godt. Allerede i dag har selskabet vundet positionen som værende eksperter i brugen af video til at tiltrække dygtige kandidater. Og selskabets softwareplatform til videoscreening ansøgere har vist sig at have stort skaleringspotentiale. Og på toppen af alt det har selskabet nu identificeret en digital forretning, som kan blive endnu større. Og det er derfor, jeg nu søger en CEO, som kan indfri virksomhedens potentiale. Til den rette er der naturligvis løn, men også medejerskab. Selskabets funding er på plads, og den nuværende CEO, det er mig. Jeg fortsætter som både investor og bestyrelsesmedlem. Så hvis det her lyder som et job til dig, så glæder jeg mig rigtig meget til at høre fra dig.